Hej og velkommen! Det er Valdemar og Jonas her. I kan også nok mest opsidde bag ved en skærm ved Minecraft, men nu er vi her alle. Hvad er det i luftet? Nej! Det var konfettigriven. Ja, men vi har valgt at vise os selv, og ja, der er mange, der vil synes, at jeg er sådan lidt rødhætte, men fuck jer. Jeg er ligeglad. Er du rødhætte? Ja, men sådan her synes jeg ud, så må I leve med det. Ja, lev med det. Så ikke også. Så må I leve med det. Whatever. Ja. Jeg kan prøve, at man kan også give ham lige sådan en. Ja, præcis, ikke? Ja, men ja, Jonas han slår, og derfor viser jeg nu et billede af ham. Så jeg siger, billede! Billede! Sådan der. Se lige, hvordan det ser ud. Det var helt vildt. Prøv at se hans briller og hans næse. Og han kalder mig for rødhætte. Det er der noget over, det må jeg sige. Det er jo helt fantastisk. Ja. Der så du godt nok sjov ud, Jonas. Ja, det kan være. Der var en tid, hvor jeg lignede sådan lidt Elvis Presley. Bortset fra, jeg havde sådan noget skæg her. Jonas? Elvis Presley. Ja, her ser jeg så mig. Jeg er forholdsvis meget smukkere end Jonas, men ja. Sådan ser Elvis jo ikke ud. Jeg har bare taget sådan lidt skæg på mig, men håret det er en sand kopi. Det kunne jeg rigtig godt lide. Det synes jeg er flot. Og det var grunden til, at han fik så mange kys. Ja, det var grunden til det. Men så blev det regnvejr. Men kun for mit øje! Ja, der ramte ham i højre. Ja, men kun for Valdemar. Men hvad er det så at sige? Mig og Jonas, vi er jo en gave, som alle vil købe. Vi er jo fantastiske. Ja. Nej. Og det er det ikke bare hårdt slående? Jo, det er det, man. Det er rigtig hårdt slående. Men nu vil jeg gerne fortælle jer noget. Mig og Jonas, vi er rent faktisk blevet berømte. Ja. Vi bliver set i New York, så hvis vi lige laver et skift om til en af New Yorks højeste bygninger, værsgo. Ja, der ser jeg mig og Jonas, vi taler faktisk live i New York lige nu. Og det er jo rigtig godt, ikke? Hej New York! Og vi har faktisk også været i USA. Ja, så det er det samme som New York. Ja. Og vi bliver set i biografen altid så. Ja, vi har også været i London, der er vi også meget berømte i biografen. Ja. Der er også lavet en film om os, hvor vi sidder og snakker. Ja. Benjamin. I kill you. Nej, Benjamin! I kill you! Du gør det! I kill him! Og vi har også været malere. Eller, folk maler os. Du skal sidde helt stille, Benny. Jeg er i gang. Ja, og her, der er lavet så sjov med at prøve at spise deres hoveder. Ja. Og faktisk så bliver vi tit printet ud. Eller der bliver taget fotos af os, lad os sige. Og faktisk så er der kommet skærme i banegården hele tiden, så derfor så i vinduerne på et tog, så der er vi simpelthen altid. Det er mig og Jonas, ja mig og Jonas, og nu er det kun Jonas. Jonas, kan du godt lide brand? ja. Okay, nu det. Hvad er det med? Brand! Lad være! Lad mig ordne det her. Men jeg har ikke fået en gasmaske på. Se hvad jeg gør nu. Hej! Ja! Må jeg ikke få en gasmaske på i det mindste? Den her gasmaske. Tak. Altså det er jo meget bedre det her, ja. Men det er Jonas og Valdemar. Vi slutter snart videoen, og vi vil gerne tælle ned fra 5. Nej, ikke nu. Nej, ikke nu. Ikke nu, vi er ikke færdige.
Ja, lad mig lige få den her gasmaske af. Sådan der. Politibetjent Jonas. Yeah. Hvorfor gjorde du det? Happy birthday to... Ej, helt ærligt. Ja. Ej, jeg tager en stjerne. Ja. Fang dig. Den vil jeg have, den der. Den vil jeg have. Jeg skal have den der. Han fik dem. Næsten. Sådan der. Nu. Jonas. Jeg er fuld. Jonas. Jamen, jeg er lidt fuld. Ja. Yeah. Er du også fuld? Jonas, han er nogle gange sådan lidt sær, men fuld. Det kan han ikke gøre for. Og nogle gange så laver han mig om til mig. Det eneste han gør er at sige, lav en til Jonas. Prøv at sige det. Lav en til Jonas. Ja, det er mig. Jonas. Dobbelt. Er det ikke rigtigt, Valdemar? Jo, det er det, Jonas. Men jeg synes også, du kan være meget, meget irriterende, når du gør sådan noget. Jeg kan ikke lide dig. Jeg kan bedst lide det her. Ja, det var bedre. Jeg vil lige kysse mig selv. Det er mit første kys nogensinde. Så er festen slut! Okay, så endte det. Så smuk. Ej, det vil sige, at jeg er smuk, mens Jonas ser sådan her ud. Ej, jeg er meget alien. Nej, jeg kommer med fred nogenlunde, ikke? Men han er grimmere endnu. Min hoved. Ej, jeg er meget alien. I'm an alien from the room. Jonas, start den her. Jeg er rigtig professorklog. Jeg er bare en doven ko. Jeg kan du sidder her. Jeg har ikke lige prøvet sådan der ud. Jeg har set for meget fjernsyn. Og jeg har... Nej, vi er siamesiske tvillinger. Mit hoved. Nej, mit hoved. Jeg er verdens klogeste mand. Man kan ikke se det, men når jeg vælter mit hoved, så er det sådan her ud. Hvis jeg vælter mit hoved her, så sådan det. Okay. Jeg er så dalle tyk. Se lige min mause. Prøv lige at kigge mig Du her. mener det altså. Se, det er ikke for sjov. Prøv lige at kigge mig her. Din lille... Stop! Hvad er 3000 plus 3000 divideret med 1? Det ved jeg ikke. Okay, der findes også en, der hedder Henning. Til mig. Mit navn, det er Henning. Du skræmmer mig. Lad mig prøve. Ja, så kan jeg lige sige til jer guys and girls. Det er Jonas og Valdemar. Altså som nogen vil sige det. Kig på mine fingre. Så er det Jonas Jensen og hvad fuck jeg nu hedder. Og du lægger også lige et link til min. Jeg hedder Valdemar. Hallo, min mund den kan ikke åbnes rigtigt. Hey Valdemar, du lægger også lige et link til min kanal dernede. Altså jeg lægger et link til Jonas' kanal, og den her video er jo inde på min kanal, så altså, det er fint, men vi slutter når der er gået 10 minutter, og ja, indtil videre er det så gået 9 minutter. Om 1 minut stopper vi videoen, men der vil vi gerne underholde jer 1 minut. Er det ikke rigtigt, Jonas? Jo, det vil vi. Hvor ikke vi kan æde menneskerne med. Wow! Men her til sidst, der vil mig og Jonas bare sige, der er et halvt minut tilbage fra nu af. Ja. Tæller vi ned til et halvt minut, ja. Er der ikke så meget? Wow. Fra 5 begynder vi, og så bliver videoen stoppet, og så byder vi farvel. Yeah! Yeah! Nej, det er jo ikke så godt egentlig. Det er ikke så godt. Men nu går vi klar. Så siger vi 5, 4, 3,
2,